der flyder klar til afgang, og gaten lukker inden for 5 minutter. At vi skal stemme Martin hjem i morgen til Ø-rådet, fordi ham kan man jo aldrig blive træt af. Vi har lige bygget en flot camp, og vi skal snakke om, at vi skal have sendt hjem. Og jeg synes selvfølgelig, det skal være Mustang, fordi han har lavet den bedste ressource længe. Mit stemme, den lander sgu op på Mads. Jeg er rimelig meget klar på at stemme på Christoffer. Han er sgu bare... Han er sgu lidt nede af en person, ikke? Og så er han heller ikke skidt i vandet, ligesom os andre. Han er sgu ikke en rigtig mand. Krogen er den eneste, der har lavet 7 pulser af vandet. Så man altså bare en rigtig mand. Selvom Emil er blevet handicappet, så er stadig Christoffer som det svageste led. Altså, han har virkelig en grimste bøllehat. Jeg er selvfølgelig pænt bitter i dag, fordi jeg ved jo, at så er der nogle drenge, der har tænkt sig at stemme på mig. Fordi at, jeg har hørt, at de går og brokser over, at jeg ikke er skidt i vandet nu. Hvilket jo ikke er korrekt, fordi jeg har siddet i hook og skidt ned i vandet. Bare ikke været i vandet og skidt dernede. Så altså, jeg har sådan lidt Rudolf. Jeg har det på fornemmelsen, at han bliver ved med at fuck lidt med mig. Men Randers, altså han tager den der dumme sten nedover. Altså han er kraftigt dummere end bølgepar, altså jeg ved ikke, hvad der sker. Så jeg tror sgu nok, det er ham, jeg kommer til at stemme hjem. Og Rudolf, han var en idiot. Ubesejret i kamp, ridende på en bølge af succes. Således kom paradisoerne ind i træet. Walla kalala